barndommen og de oplevelser og indtryk, jeg har fået med. Jeg tror, de har haft en kæmpe betydning for de valg, som jeg senere har truffet i mit liv. Jeg er vokset op i et trygt parcelhuskvarter sammen med min tvillingesøster. For mig er familien det vigtigste. Det at have dem tæt på og bruge tiden sammen. Det har været min store drøm at skabe det samme hjem for min familie. Vi startede tidligt med at spare op til vores hus. Med det vågne uddannelse, så vi valgte at flytte ind på hendes barndomsværelse, hvor vi boede i 2 år. 2 år? Alt, hvad der omhandlede af indkøb og udgifter, var mine forældre, der stod for det. Så alt det, vi tjente i den periode, det gik til vores opsparing. Så da jeg var 23 år gammel, var vi klar til at købe en grund. Det, at vi har bygget et hus, er jo en stor og vigtig beslutning. Vi ønsker jo, at det skal være rammen for vores familie de næste mange år. Da mine forældres hus er bygget, er jo i dag en hus, var det også et oplagt valg for os. De har altid været glade for det valg, de tog dengang. Vi har fået huset, som vi drømte om. Og vi har fået det hele inden for vores budget. Og det er jo meget vigtigt for nogle unge købere som os. Jeg tænker, drømmen om at få et hus, det har været drømmen om at få et hjem.